Det her er Klik på P4. Lars Jensen skriver i et opslag på Facebook. På søndag og de efterfølgende 3 søndage medvirker jeg sammen med Mads og Lasse i en programserie, der hedder Du må ikke slå ihjel. Vores historier er meget forskellige, men har det til fælles, at vi har taget liv. Som mange ved, slog jeg min far ihjel i 1993. Citat slut. Og her i Klik fortæller Lars, hvad der egentlig skete dengang i januar 1993. Det er en forhistorie, ikke? Altså, hvor jeg har haft en svær barndom, som jeg så ikke ligesom har formået at bearbejde. Og så kulminerer det så, altså i mine tidlige voksenår, hvor jeg som 21-årig opsøger ham på hans arbejdsplads. Og så skider han. Jeg dræber ham med et årsag, jeg kan være. Og så skider han. Jeg dræber ham med et årsag, jeg kan være. Og jeg ved, at på vej derhen til hans arbejdsplads, der er du faktisk lidt i et dilemma om, hvem der skal dø. Ja, det har været sådan, at de sidste mange år, også, ikke, at det har fyldt mere og mere i mit hoved. Og det fyldte faktisk så meget til sidst, at jeg kun så 2 udveje. At enten der slog jeg ham ihjel, eller også der slog jeg mig selv ihjel. Det var det perspektiv, jeg havde på det tidspunkt. Men da jeg så ser ham derude, så er jeg ikke i tvivl om, at det er ham, der skal have patronen. Ikke? Da du står overfor ham der, hvorfor er du ikke i tvivl om, at det er ham, der dør? Jamen, det er jo simpelthen fordi, at man synes, at det hele har været så uretfærdigt. Altså, hvad hedder det, alle de ting, man har været igennem som barn. Altså, alle de ting, man er blevet udsat for. Altså, der var også en enorm bred, ikke, altså, over, at der var så meget, der var spildt. Hvad siger han til dig, da det går op for ham, at du vil skyde ham? Jamen, jeg tror også, det der, det går op for mig, at jeg vil skyde ham for alvor, ikke også? Ikke? Fordi han virker meget forskrækket, ikke også? Ikke? Og fremstår mig noget med, at han er min far. Og der synes jeg simpelthen bare, at han er ynkelig. Altså, han har brugt en stor del af min barndom på at hærde mig, fordi jeg skulle være hård, og jeg skulle være sej, uden at der er nogen, der egentlig har nogen sund forklaring på, hvad det skulle gøre godt for. Og hvad hedder det? Når han så stod der og var så ynkelig, også, ikke? Så synes jeg bare, at det egentlig virkede endnu mere meningsløst, at man har fundet sig så meget fra ham. Ikke? Faktum er jo, at det er mange års tyranni med din far, da du var barn, som det drejer sig om. Men hvis du skal sætte nogle ord på, bare lige kort. Jamen, altså, hvad var det med ham? Bange. Altså, man var altid bange. Altså, man var konstant i alarmberedskab, ikke? Det var ligesom at leve i en krigstilstand. Altså, man følte jo, altså, en losing, det var en forløsning. Altså, fordi så er det ligesom så var luften renset, ikke? Så kunne vi komme videre derfra. Men det var jo, altså, statistisk. Altså, det var noget, der hele tiden hang der. Altså, man var hele tiden på tæerne, ikke? Også, ikke? Man var hele tiden på vagt, ikke? Og man vidste aldrig, hvornår lyden slog ned, ikke? Og det gør selvfølgelig også, at man udvikler nogle overlevelsesværktøjer, ikke? Også, ikke? For ligesom at kunne leve i det her, ikke? Var det en lettelse, da du havde gjort det? Helt bestemt. Altså, jamen, jeg ved godt, at det lyder altså, psykopatisk eller noget, men på dagen, der føltes det virkelig som en enorm lettelse. Det føltes virkelig som om, at det var det, der skulle til. Hvad så her 27 år efter, altså når du kigger tilbage på det, vil du gøre det igen? Altså, hvis det var sådan, at det var ligesom Groundhog Day, ikke, hvor han vågner på det samme tidspunkt hver dag hele tiden, ikke, også, ikke? Så ville det være det samme igen, fordi jeg ville være i de samme omstændigheder. Der ville ikke være noget, der var anderledes. Altså, hvis jeg vågnede op på dagen igen, så ville det samme ske. Men hvis jeg havde den viden, som jeg havde i dag, så ville det selvfølgelig ikke ske. Fordi så ville jeg vide, at der ville være andre muligheder, ikke, også, ikke? Og at jeg kunne hente hjælp andre steder. Men det viste jeg jo ikke dengang. Og det er også derfor, at jeg bliver nødt til at sige, at jeg ikke fortryder det, fordi jeg også siger, at jeg fortryder det. Det vil sige, at jeg på det tidspunkt, der var der ikke andre alternativer, end at skyde mig selv. Så hvis jeg ikke havde gjort det, så havde jeg gjort noget andet. Ikke? Og nu fortæller du jo om det her meget intenst, altså både her i radioen og så i DR2-serien Du må ikke slå ihjel. Ja. Hvorfor fortæller du om det, Lars? Vil du gerne have, at folk hører din historie og så tænker, det er det værd at gøre det, du gjorde? Eller at man tværtimod tænker, at det er ikke det værd? Jamen, når folk hører min historie, så hører de, at det ikke er det værd, fordi at skyldes bagsiden af den handling, ikke, det fik jo enorme konsekvenser, negative konsekvenser, ikke, hvor jeg var mange år i fængsel, og hvad hedder det, og det er noget, der kaster skygger på mine børn. Altså, når det er, som man begår sådan situationer handlinger, uanset om det er drab eller det er selvmord, ikke, også, ikke, så kan man ikke altid overskue situationen, ikke, også, ikke, så ser man ikke, hvor mange mennesker det kommer til at berøre lang tid ud i fremtiden. Jeg kommer jo til at skulle forklare mine børnebørn det her, ikke? Og hvad hedder det? Og det er også det signal, jeg vil sige til folk, det er, at det her, det er den dårligste løsning af dem alle sammen. Hvis det er sådan, du ikke føler, at du kan få hjælp, så er det fordi, du ikke har let nok. Og der er det så bare min erfaring, også, ikke? At nogle gange, så bliver man nødt til ligesom at gå ud, ligesom jeg gør, ikke? Også, ikke? For at gøre folk opmærksom på, at der er altså en løsning derude. Ikke? Men altså, det kan godt være, at vi skal lede lidt med efter. Lars Jensen, tusind tak, fordi du
har mod til at fortælle dig om det her i radioen, og til at fortælle om det i fjernsynet. Og det er altså tak, i serien Du må ikke slå ihjel på DR2, som blev sendt første gang i søndags, og hvor der er 3 afsnit mere de næste 3 søndage kl. 22.